Så det her det er et spørgsmål til Avery Sara Mingers. Mingers. Hvad siger du? Mingers. Mingers. Jeg kalder Mingers. Mingers. Men jeg udtalte ordentligt. Ja. Jeg skal jo have det kursus. Engelsk kursus hos dig. Det er ikke et engelsk navn. Er det ikke? Nej. Nej, okay, Mingers. Jamen, hvad er det så? Det er et jødisk navn. Nej, virkelig? Ja. Fantastisk. Det er et meget flot navn, faktisk. Jeg kan faktisk godt have det navn, men det er en anden historie. Okay. Meget små. Nå, men det er vedrørende det vi snakker om i dag, det er vedrørende din første digtsamling, ja, som du kommer til at udgive her i juli måned 2026. Ja. Og jeg har nogle spørgsmål til dig, og så vil jeg spørge dig. Det første spørgsmål, det er det din første digtsamling? Ja, du sagde jo, det var min første digtsamling, så det må det jo også være. Så det er den første. Men det var jo så, det er din første digtsamling. Ja. Ja. Hvad fik dig egentlig til at skrive den her digtsamling? Så jeg har skrevet digte, siden jeg var 12, og jeg har altid haft en passion for det. Det er sådan lidt, men det er ikke altid, jeg har taget det særligt seriøst, hvor jeg kun har skrevet digte, altså med 2 gange om året nogle gange. Og men så de gange, hvor jeg har taget det seriøst, så er jeg kommet meget dybt ind i det. Okay. Og jeg tror, at med partiet, altså jeg har altid haft lyst til at blive forfatter med mine forældre altid. Altså encouraged, for mig til at overveje nogle andre karrierevalg. Det var derfor, at jeg studerede biokemi så lang tid. Jeg tog biokemi, der gik i gymnasiet. Jeg studerer biokemi nu. Det er fordi, at de gerne ville have, at jeg skulle vælge en anden karriere. Fordi de helst ville skåne mig for skuffelsen af at skulle være forfatter, og ingen ville læse min bog. Men så sidste år, i 2025, så besluttede jeg, der fik jeg en psykose, og det inspirerede mig til at skrive en digtsamling om hvordan det var at have en psykose, fordi at jeg havde, jeg har haft selvmordstanker lige siden jeg var 12. Men da jeg fik min psykose, så tænkte jeg har aldrig haft det så elendigt i mit liv. Det må jeg dokumentere. Det var jo så godt, du gjorde det, må jeg sige. Yeah. Nu har jeg jo selvfølgelig også læst din digtsamling. Jeg synes, der er mange spændende ting i det, i ting, du fortæller. Yeah. Ja. Det var godt. Yes. Men så nu har vi jo et andet spørgsmål. Jeg har måske svaret lidt på det, men det her, det går egentlig på, hvad fik dig egentlig til at starte med at skrive digte til at begynde med? Og der går vi jo tilbage til, du omkring 12 år. Og 12-14 år, tænker jeg. Jeg tror, det kan jeg faktisk ikke huske, nu hvor jeg tænker over det. Jeg tror, det var enten fordi, at vi skulle skrive digte i skolen, eller det var en ting, som min familie ville have skulle gøre. Jeg tror, det havde noget med skolen at gøre, at vi skulle skrive digte, og så viste jeg det til mine forældre. De kunne godt lide det, så begyndte jeg at skrive flere digte, og dermed, og så det blev sådan en ting, jeg gjorde, hvor jeg har skrevet rigtig mange digte. De fleste af dem er private, der jeg har ikke læst dem op for nogen. Men nogle af dem har jeg så givet væk til min familie. Og de har dem, og så ja. Så nu siger du, at du har skrevet en del private digte, som selvfølgelig er noget, som er meget personligt, men der er jo måske en anden. Er det noget, som du tænker måske kunne udgives på et tidspunkt? Nej, det tænker jeg ikke. Nej. De var ikke skrevet til at blive udgivet. De var skrevet til at få mine følelser ud på en eller anden måde. Jeg var i en periode i mit liv, hvor jeg ikke rigtig kunne udtrykke mine følelser til andre mennesker, men jeg kunne godt udtrykke det i mit digte. Ja. Det er jo et fantastisk godt værktøj til en form for selvhelbredelse, tænker jeg. Mm-hmm. Det må jeg næsten konkludere, at du har brugt det som. Ja. Nå, men det lyder godt. Det lyder meget spændende.
Hvad betyder de her digte for dig? Nu for eksempel den digtsamling, som du er i gang med at udgive nu her. Det betyder alt sammen noget forskelligt. Jeg tænker, at det betyder det er min måde at udtrykke den uretfærdighed og med lidelse, jeg følte i starten af min udredelse, og da jeg så blev medicineret. Hvad jeg kom til at føle mig endnu mere elendig, og så skiftede jeg medicin sidste år i august måned. Og så fik jeg det bedre. Altså min familie har kommenteret på, at jeg ser meget gladere ud, end jeg var, da jeg var på den anden medicin, jeg var på. Nu har jeg også kendt dig i et stykke tid, og jeg har samme opfattelse. Mm. Og især nu her, på det seneste, er der sket en meget stor ændring. Så det er jo meget fantastisk. Det er dejligt at se, den medicin rent faktisk hjælper dig. Ja. Ja. Nå, så har jeg et spørgsmål her. Hvad inspirerede digtet Vælg et digt? Digte Intruder. Hvad inspirerede dig til at skrive det? Lidt personligt spørgsmål. Jeg blev inspireret til at skrive det digt, fordi at jeg har det som om, at der er en anden person, som der lever inde i mig, som der er en stor, sætter sig modsat alt det, jeg står for, alt det, som jeg holder kært, og jeg kan nogle gange være lidt bekymret for, hvis at den her person kan tage over, så vil de ødelægge alt det, som jeg føler for, at jeg føler for alt det, jeg står for, og med ødelægge mine relationer til dem, jeg holder kær. Så det er sådan et digt til den person, hvor at jeg beder dem om at holde op med at terrorisere mig, fordi at jeg er meget træt af at jeg skulle kæmpe imod mig selv faktisk for at have en normal dag eller en okay dag. Ja. Jeg tror godt, jeg kan sætte mig lidt ind i det, du fortæller der. Mm. Det er sådan en indre kamp for, at tingene kører den vej, man gerne vil, og ikke den skæve vej, som man måske bør opfordret til at gøre, eller tage nogle dumme valg, som man i princippet ikke selv vil. Ja. Et eller andet i den stil, ikke? Mm-hmm. Nå, hvad synes du, hvordan opfatter du, hvad skal der egentlig til for at være digter? Hvad skal man kunne egentlig? Det er jo... Altså mit svar er meget naivt, fordi at det er med, at jeg ved godt, at det ikke er sådan, det fungerer, men altså, jeg tænker, en god digter eller en god forfatter starter altid ud med at have en god idé. Det er ligegyldigt, om den idé er blevet gjort før, så længe man kan putte et godt spin på med sin idé, så kan det fungere. Men det kræver selvfølgelig også, at man kan skrive med sin idé, og man har et godt greb på, hvordan at ens verden skal se ud, hvordan ens karakter er. Altså for eksempel, når jeg er med en af mine store problemer, når jeg skriver digte og sådan noget, eller ikke når jeg skriver digte, når jeg skriver bøger, det er at sørge for, at mine karakterer træffer valg, som der passer til deres personlighed. Så for at jeg sørger for, at det bliver ved med at gøre det, så laver jeg et character sheet til hver karakter. Men i forhold til verden, altså jeg er ikke særlig god til at bygge verdener, så med de verdener, som jeg skriver, de er for det meste baseret på den verden, vi lever i, fordi så er der ikke masser af systemer og ting, man skal sætte sig ind i, så
når man læser mine bøger, så skal man forvente, det her er en refleksion af den verden, vi lever i. Og måske noget, du selv har oplevet i virkeligheden. Noget af det, kunne jeg forestille mig. Ja, man kan ikke undgå, at ens oplevelser bløder ind i siderne, man skriver. Ja. Det er også derfor, jeg sagde inspiration. Så det er virkelig også meget det, man kalder autofiktion. Altså noget, man tager fra sig selv, ens egne oplevelser, men også, skal vi sige, konstrueret. Ja. Det er også det, som min digtsamling handler om. Den handler om min oplevelse med at have psykose, og jeg har skrevet den her digtsamling i håbet om, at der er en eller flere mennesker, der vil læse det med at føle sig set. Ja. Altså, da jeg læste den, bare for en lille tilføjelse, der tænker jeg, gud, det kan jeg godt relatere mig til meget af det. Så det er en ret god digtsamling, det vil jeg sige. Nå, hvad synes du egentlig, der gør et digt godt? Et godt digt, det er faktisk et meget svært spørgsmål, fordi det er et meget subjektivt spørgsmål. Hvad jeg synes gør et digt godt, vil sikkert vil andre sikkert tænke, at noget ikke er meget naivt, eller ikke er godt nok. Altså, der er jo nogle mennesker, tænker jeg, som kun tænker, at et digt skal skrives som et haiku-digt. Altså, og der er nogen, der tænker, at digte skal rime. Men altså, det tænker jeg ikke er nødvendigt for at gøre digte godt digt af. Der skal følge med bestemte strukturer for at være et godt digt. Det jeg tænker gør et digt godt, er karakter af at følelse. Altså af at man kan mærke, at der er en, som der har virkelig gjort en indsats for at skrive deres følelser ned. Så man ikke kan undgå at føle dem selv. Ja, det kan jeg. Der må jeg bare konstatere, at det er lykkes der. Ja. Så har jeg ekstra endnu et spørgsmål. Når du skriver om et meget specifikt emne, tror du så, at alle vil være i stand til at kunne relatere sig til dine digte? Det vil, måske ikke. Altså, det er ikke alle, der vil kunne relatere til at have en decideret psykose, men vi har alle sammen øjeblikke, hvor at vi kan høre stemmer ind i vores hoved, og ser ting, som der ikke er der. Vi oplever alle sammen en form for at vores sans af virkelighed forsvinder nogle gange. Min sans for virkelighed er bare meget sløret i forhold til mennesker, som der ikke har psykose. Men jeg tænker, at følelsen af håbløshed og at der intet går ens vej vil være noget, som alle kan relatere til. Altså, når man læser dine digte, så kan man godt mærke smerten, men man kan også se, at der rent faktisk er noget på den anden side. At man kan ved den rigtige behandling og indsats, så kan man komme ud som en meget bedre version af sig selv. Det er en måde at sige det på, men jeg vil sige, at man kommer ud velfungerende, men bedre person fungerer også. Ja. Det var i hvert fald mit indtryk, da jeg læste de her digte. Man kan se mange af de smerteting, du er gået igennem, men man kan også se, at der er lys for enden. Ja, det var det, som jeg gerne ville have ud. Ja. At man sagtens kan komme ud på den anden side. Men det er ikke min opgave at vise, hvad den anden side ser ud. Det er ens egen opgave. Hvis man selv står et sted, og man har svært ved at stå op om morgenen, man har svært ved at tage sig sammen til at komme i skole eller tage på arbejde, så kan man kan altid finde den indre styrke. Man skal bare
vide, hvor man skal lede efter den. Ja, god pointe. Hvorfor handler ikke alle dine digte om at have en psykose? Fordi mine oplevelser med det bliver meget af det samme. Jeg joker lidt med mig selv af, at alle de digte, som der handler om psykose, er nogenlunde det samme, bare formuleret anderledes. Fordi det handler stort set bare om, at jeg gerne vil have lyst til at leve igen. Fordi det var den følelse, som jeg havde, da jeg startede ud på den her del af mit liv. Jeg følte ikke rigtigt, at jeg levede ordentligt. Så jeg havde sådan en lyst til at kunne opleve livet, som jeg gjorde før, selvom jeg vidste, at mit liv aldrig nogensinde ville blive, som det var før. Ja, du er ligesom fanget ind i det her glas, som du omtaler, hvad kalder man det? Capped in a Dior. Inside a Dior, ikke? Det nævner du på et tidspunkt. Du mener Capped Inside a Jar? Ja. Jeg kalder det Dior, men... Det er ikke sådan, det udtales. Nå, okay. Er du bekymret for ikke at få særlig mange læsere på grund af det mørke tema, du har i dine digte? Det er jeg faktisk ikke bekymret for, fordi at jeg har ikke skrevet min digtsamling for at få mange læsere. Jeg har skrevet det, fordi at jeg har et budskab, jeg gerne vil ud med. Hvis det betyder, at det kun er et menneske, der læser det, så vil det stadigvæk være det værd. Hvis jeg kan få et andet menneske til at føle sig set ved at læse mine digte, så havde det været indsatsen værd. Det er meget nobelt og ædelt. Jeg synes, det er smukt. Det er meget smukt. Nej, det er faktisk meget selvisk virkeligt, fordi jeg... Det er det også, ja. Jeg har... Kan hjælpe et menneske. Nej, det er ikke så meget det. Det er fordi, at jeg har behov for, at min stemme bliver hørt. Det er jo... nogen vil sige, at det ikke er en selvisk ting at ønske at blive hørt, men altså... At jeg skriver en digtsamling, det er med at udgive den. Det er meget svært. Så man skal næsten stå... Jeg forestiller det som at stå i en kæmpe menneskemængde, og så lige pludselig finde en megafon for at sige, hallo, jeg er her! Nu skal I høre, hvad jeg har på hjertet. Ja, lige præcis. Ja. Nå, det var fint. Er du bekymret for, hvad folk ville synes om dine digte? Faktisk ikke. Selvfølgelig, jeg vil indrømme, at jeg vil sige, at der er nogen, som der ikke kan lide mine digte. Jeg bliver trist, men det vil ikke påvirke mig med så meget. Jeg er blevet kaldt værre ting af mig selv, end nogensinde ville turde kalde mig. Okay. Så. Ja, og det er at have dårlige reviews på min bog. Det betyder stadig, at der er nogen, der læser den. Og det vigtigste, altså min far lærte mig det her, det vigtigste, som kunst kan gøre, det er at provokere. Det er ligegyldigt, om det er følelsen, man får ved at kigge på et stykke kunst er god eller dårlig. Hvis det har provokeret noget frem i dig, så er det jo stadigvæk påvirket dig. Så hvis jeg så ligegyldigt om din oplevelse af min bog vil være god eller dårlig, så har jeg stadigvæk haft en effekt på dig, hvis det giver mening. Ja, det er en god pointe. Din far, han har... Ja, min far har hvad? Jamen, det er jo en god pointe, den han har givet dig der. Den lærdom, kan man sige, ikke? Ja. Har du et kompliceret forhold til kærlighed, siden du beskriver at være fanget i About Love, og hvordan kærlighed kan blive til had i Yusok? Ja, lidt. Altså, det er ikke noget, som jeg føler særlig skamfuldt mere. Jeg var i
voldeligt forhold, et psykisk voldeligt forhold med min ekskæreste. Jeg var i det forhold i 2,5 år. Og jeg var med... Og jeg tror, at det gjorde ved mig, det gjorde mig mere hemmelighedsfuld, og det gjorde, at jeg måtte ændre mig en hel del for at kunne passe ind i hendes liv. Ja. Og for at jeg ikke lige pludselig blev angrebet, hvis det giver mening. Fordi hun troede mig med vold. Hun gjorde det aldrig, men det betyder ikke rigtig noget, om hun gjorde. Så, nej, det er jo klart. Det er klart. Og det, altså jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det var... Men jeg tror, det er det, som har gjort, at jeg fik psykosen til at begynde med. Det var, at jeg var i det forhold. Det udsatte mig så meget for så meget stress af at oplevelsen af virkelighed blev lidt sløret for mig. Men det er sådan, der var dråben, der fik bæret til at briste for mig. Det var, da hun var mig utro. Og jeg kunne simpelthen ikke klare det mere. Nej. Så ja, men jeg sagde det ikke til nogen. Nej. Jeg var med. Så du havde ligesom, jeg vil ikke sige dobbeltliv, men du havde det liv sammen med hende, skal man sige, eller kærlighedsliv, hvor hun holdt dig i skak ved at tro dig med ting, og så skulle måske ud af til resten af verden ligesom angive, jamen det gik faktisk meget godt. Ja, så der var en kæmpe konflikt. Ja, det forestiller mig. Du kunne nemlig fornemme i noget, det du startede med at fortælle. Ja, det var faktisk sådan, det var. Ja. Siden da så er jeg blevet meget, kynisk over for kærlighed. Altså fordi at hendes version af kærlighed lærte mig, at kærlighed ikke var med altid havde en bekostning. At der altid var et eller andet, som der skulle opfyldes, for at jeg skulle være fortjent kærlighed. Ja, det har ændret sig gevaldigt, efter at jeg kom væk fra hende, og jeg oplevede altså mine forældres med kærlighed, og min lillebrors kærlighed, og altså alle støttede op om mig, og ikke fik mig til at føle, at jeg var sindssyg for at have sådan nogle følelser om min ekskæreste. Men jeg tror, det også har virkelig ændret sig, efter at jeg mødte min nuværende kæreste. Det er dejligt at høre. Yeah. Det kan være, at vi skal lave en podcast om kærlighedsliv, hvordan det også kan være. Altså, det behøver ikke kun at være smertefuldt. Ja, det kan godt være. Ja, men det kunne være meget interessant. Ja. Hvad tror du er grunden til, at du skriver de her digte? At du har skrevet de her digte? Hvad er egentlig grunden til det? Det tror jeg allerede, jeg har sagt. Altså, det var jo for at det er for at få mit budskab ud, for at dele mine følelser med andre, men også for at for andre mennesker, som der har det ligesom mig, med at de bliver set. Ja. Og så har du også nævnt, at du giver nogle af dine tidligere digter, har du givet væk som gaver. Ja. Hvordan kan det være? Jeg har altid kunne lide af at selv at lave de gaver, som jeg giver. Og det var en ting, som jeg kunne lave til andre mennesker. Så jeg skrev de her digte, fordi at jeg gerne ville give dem en gave, og dermed at tænke, hvis at et digt er også en god gave at give, i hvert fald for mig, fordi så kan jeg beskrive de følelser, som jeg har omkring dem. Jeg ved ikke, og så har de det som et minde om mig, altså hvis det giver mening. Men det synes jeg, det gør. I virkeligheden så er du jo en kunstner, og det skriver digter også kunst, og
jeg ved også, at du er kunstnerisk anlagt med at lave ting især med hænderne. Og det kan man sige, det er jo digt også. Det er jo også med hånden og selvfølgelig hovedets arbejde. Ja. Yes. Nå, det giver god mening. Er du klar over, hvis din digtsamling bliver populær, vil de digte, du har givet til din familie, vil de så blive efterspurgt? Hvis og kun hvis af, at mine digte bliver så populære, så tror jeg, at det er en mulighed. Ja, 100%. Så du vil overveje måske at lave en samling med nogle af de gaver, eller nogle af de ting, du har foræret væk? Nej. Det er ikke sådan, det skal forstås? Nej, slet ikke. Altså, de digte er ikke til, som jeg har sagt før, så er de ikke til at blive udgivet. Det er kun til for de mennesker, som jeg har skrevet dem til. Hvis de beslutter at dele det med andre, så gør de det, men det regner jeg ikke med. Nej. Men det er jo ligesom det spørgsmål gik på, hvis du bliver anerkendt for dine digte, den her digtsamling eksempelvis, og måske også nogle indkommende, altså kunne de gå hen og efterspurgte nogle af dem, du har givet væk. Ja. Og der er det jo så, at det må familien måske sige ja eller nej til det, eller det er i hvert fald aldrig været tanken, at du vil udgive det. Det har det aldrig. Det er meget personligt. Mm-hmm. Og det leder mig hen til at spørge dig om du fortsat vil skrive digte til din familie, som kun familien får lov til at se. Ja, selvfølgelig. Ja. Altså, det er jo med... Altså, som du sagde, jeg er kunstner, men det er ikke alt min kunst, jeg har tænkt mig at dele med andre mennesker. Nej. Der er rigtig meget af det, som der kun er for mig, og som der er noget, som der kun er for mig og min familie. Mm. Og så er der måske en lille del af det, som jeg har tænkt mig at udgive. Mm. Der er for eksempel et digt, som jeg undlader af at lade komme med i den her digtsamling, fordi jeg tænkte, det er måske lidt det er måske lidt over stregen. Mm. Mm. Ja, så der er masser af etiske overvejelser også. Ja. Gør regne ud. Ja. Støtter din familie dig i at udgive den her digtsamling? Ja, det gør de. Ja. Hvordan gør de det? Altså, de støtter med, altså, de er i hvert fald ikke imod, at jeg gør det. Det er med, og hvis jeg har spørgsmål til et andet, så kan de komme med råd. Mm. Og du hjælper mig rigtig meget med det. Mm. Det er fordi, jeg rent faktisk tror på dig. Altså, det gør min familie også, vil jeg sige. Jo, men man kan sige, og så er det jo også vigtigt, at skal man trænge igennem, så skal man virkelig presse på. Ja. På mange forskellige kanaler, sådan så det ikke bare er en bog, der kommer til at stå et eller andet tilfældigt sted, men man skal udbrede budskabet. Mm-hmm. Det ved jeg også, du er meget opmærksom på, og det er så også vigtigt. Er du allerede gået i gang med dit næste projekt? Hvis du må være så fri at spørge. Ja, altså mit næste projekt er en roman, som jeg er ved at skrive lige nu. Mm. Spændende. Den vil sikkert først være færdig til næste år, hvis at jeg skriver på den hver dag. Ja, det tager jo også tid at skrive en roman. Mm-hmm. Det er jo ikke bare noget, man kan gøre som venstrehåndsarbejde. Men kan du så give os et lille indblik i, hvad dit næste projekt handler om, altså din roman? Min næste projekt, altså min roman, er sådan en tragisk kærlighedsbog. Mm. Mellem to kvinder. Okay. Så jeg ved allerede fra starten af, at min bog ikke vil være for alle mennesker. Nej. Hvilket er okay, men altså, jeg vil bare gerne ud med et budskab. Ja. Jeg tænker, der er mange kvinder, der nok kunne være nysgerrige på det, og jeg tænker sikkert også mange mænd. det håber jeg. Så jeg tror faktisk, at alle egentlig kunne være interesseret i sådan en, både mænd og kvinder, hvor man måske som forfatter tænker, det er måske kun kvinder eller visse segmenter af kvinder, men det
tror jeg ikke, man skal... Jeg tror, det er mere bredt, end man egentlig forestiller sig. Det håber jeg så sandelig, fordi den her bog har jeg tænkt med på at skrive i rigtig mange år nu. Og det er først nu, at jeg sætter mig ned og rigtig skriver den. Og indtil videre, så synes jeg, at processen har været meget sjov for mig at skrive. Altså, jeg får energi af at skrive den her bog. Det er godt at høre. Kan vi forvente flere digtsamlinger fra dig? Ja, bestemt. Det er spændende. Altså, den næste digtsamling, som jeg har tænkt mig at skrive, den hedder Love in All Its Forms. Så der var en, som der overtalte mig til at skrive en digtsamling om kærlighed, så... Nej, det lyder som et meget klogt menneske. Det lyder som et menneske, som der ikke har forstand på, hvad jeg er god til. Så... At skrive kærlighedsdigte for mig er lidt af en udfordring, fordi jeg ikke er så god til at skrive om de ting, der gør mig lykkelig. Men jeg ved også godt, at et kærlighedsdigt behøver ikke at være lykkeligt, og det behøver heller ikke at være romantisk heller. Nej. Så. Det bliver meget, meget spændende se den digtsamling, når den engang bliver lavet. Og selvfølgelig også din roman. Er der noget andet, du her på falderebet har lyst til at dele med os? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Men så vil jeg sige tusind tak for det her interview. Det var super spændende, og jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke med din kommende digtsamling, som kommer ud her i midten af juli måned 2026. Yes. Tak for besøget. Men tak fordi I ville have mig. Ha' det godt. Du er altid velkommen.